Herovre på denne tavle, der er der noget, der hedder management. Management. Og management, det er afledt af manus, der betyder hånd, og den er også der. Så herovre er den klassiske organisationsmodel, den der siger, at ledelse går op i en spids, når det kommer til stykket. Og det er selvfølgelig fordi, at herovre taler man om ansvar som noget, der skal placeres. Noget, der er juridisk, noget, der er økonomisk. Og der er det smart, at ledelse går op i en spids, fordi så kan man jage en herop, slå en streg, og så kan man sige, så har vi dig. Så har vi dig. Hvad har du tænkt at gøre ved det? Jamen, det er først lige nu, jeg har fået det at vide. Hva? Det er først lige nu, jeg har fået det at vide. Jeg vidste ikke, at skinnerne var så dårlige. Jeg kører jo aldrig i tog. Men det er din skinner alligevel. Det er smart. En smart model. Og her lige nedenunder, der sidder så alle eksperterne, og de har fået computer. Så de sidder her og kigger på skærmen. Jeg er på nettet, siger han. Jeg er også på nettet. Jeg er ikke på nettet. Jeg er faldet af nettet nu. Det kan de bruge meget energi på. Og hernede, der er dem, der laver det konkrete arbejde, som kunder sætter pris på. Kunder sætter jo ikke pris på, at nogen der har kigget ind i nogle skærme. Kunder vil jo helst være fri for at købe kontrol. Det vil de ikke. Hvad er det? De vil have noget dernede. De er heller ikke interesseret i visioner. Heroppe sidder lederne og får visioner, når han ikke kan lave. Sidder sådan lige så stille og forestiller sig verden helt anderledes, end den er. Det foregår ind i hovedet på ham, det er derfor han lukker øjnene, så det ikke smutter ud, inden han har set det. Og så trækker han en lang sætning ud af munden. Det er en målsætning. Og Taylor, han er med. Taylor, han er med. Læg mærke til hånden. Hånden, Taylors hånd, den er herinde i. Rækker spreder sig ud i alle mulige retninger. Det er jo management. Det her, det er jo udviklingsafdelingen. Jeg har lige fået en god idé. Det der, det er produktionsafdelingen. Læg mærke til, hvor effektiv den er i sig selv. Hvorfor ligger det der endnu? Hvornår skal det derovre være færdigt, så kan vi lige tage det der med. Det vil aldrig virke sådan, hvis... For udviklingsfolk, de kan ikke gennemføre. De skal have fat i sådan nogen. Og det er samarbejde mellem de to, der giver synergien. Og dem her, det er dem, der er gode til at gå ud i marken og stikke en finger i jorden, for at mærke, hvad kunderne de vil have. Man må ikke holde dem sådan her. For de bliver stiktosset. Ned i jorden med den. Og den her, det er den administrative finger, der sørger for, at alle papirer og sager, de er i orden. Læg mærke til, at hvis din hånd ligger på en plan flade, så skal den finger have hjælp udefra, hvis den skal bevæge sig. For det er iværksætterne, og det er produktionsfolkene, og det er markedsføringsfolkene, der sætter gang i foretagendet. Og dem her, der så holder styr på papirerne. Og den her, det er samarbejdsfingeren. Den er ikke større. Mens jeg har været der, er den blevet kaldt Human Resource Management. Den passer lige ind i øret.